I juli 2011, da jeg skulle føde min søn, så kan man sige, at dels tog fødslen lang tid, og jeg var vågen rigtig længe, og så fortsatte jeg med at være vågen. Efter fødslen, så jeg var vågen i 5,5 døgn i alt, og begyndte at få tankemøller, så jeg blev det, der hedder frivilligt tvangsindlagt. Og endte med at være indlagt i 4 uger eller en måned der på den lukkede, og 2 måneder på åben afsnit. Jeg troede, at det her sted, jeg var havnet, var et virkelighedstro skuespil, der var tilrettelagt omkring mig. Og hele mit liv havde været et langt tilrettelagt skuespil, der skulle forberede mig på den her situation, jeg var havnet i. En frivillig tvangsindlæggelse er reelt set, at man siger, ja, jeg vil godt indlægges, og jeg går med til, at det bliver bag en låst dør, og jeg kan ikke komme ud igen. Jeg nok ikke helt var klar over i situationen, at jeg ikke bare sådan lige kunne pakke mine ting og gå igen. Men faktisk det, der fik mig til at virkelig gøre en indsats for at få det bedre i den situation, jeg var i, det var da jeg blev bæltefikseret. Jeg var kommet op til personalet og havde sagt om aftenen, inden jeg skulle sove, at min mor og morfar var søskende, så der havde været sådan et eller andet sådan lidt incestuøst blodskam eller andet i min familie. Og det voksede så på en eller anden måde større det her i løbet af natten, at jeg kom frem til den erkendelse, at det var mig selv, der havde været udsat for noget incest som barn. Så gik jeg op og prøvede at komme ud, og da jeg ikke kunne det, satte jeg mig i sofaen op i opholdsstuen. Det her deler historien så lidt op i to. Ifølge min historie slæbte de mig ned. Summa summarum er i hvert fald, at de fik mig ned på stuen, gav mig noget beroligende medicin og gik og kom tilbage et kvarter senere, hvor jeg så slog dem, så de bæltefikserede mig. Og der lå jeg så i en 4-5 døgn eller sådan noget. Min værste erfaring med min møde med psykiatrien har helt klart været bæltefikseringen. Der er forskel på at være tvangsindlagt, hvor man ligesom ikke kan gå sin vej, og så til at ligge fastspændt til en seng, hvor man så absolut ikke kan gå sin vej. Det, der var allermest ydmygende, det var det her med at tisse i et bækken. Jeg troede jo bare, at det her bækken havde noget at gøre med en lejrskole, jeg var på i 8. klasse, hvor jeg var fuldstændig isoleret i klassen. Der var ikke nogen, der sådan snakkede med mig, og jeg havde det rigtig dårligt, og vi var på lejrskole et sted, der hedder Bækken i Sønderjylland. Så jeg kunne ikke forstå, hvorfor jeg skulle tisse på bækken. Jeg synes, det var så underligt, at jeg skulle tisse på bækken. Så ja, jeg tissede 3 gange i sengen, fordi jeg gad fandme ikke tisse på bækken, og altså, jeg kunne ikke forstå det. Og det der var det værste i den situation, det var en mandlig plejer, der stod over for mig, da jeg ligesom havde gjort det en eller flere gange, og sagde, skammer du dig ikke, Grete? Skammer du dig ikke? Du er en voksen, ansvarlig kvinde. Noget af det mest positive, jeg oplevede, det var et personalemedlem, som rent faktisk satte sig ned og brugte også noget af sig selv. Jamen, hun havde også børn, og hvad der kunne være sådan en overvejelse omkring det her med at blive mor, og hvor svært det kan være for amning i gang, og brugte lidt af sig selv. Men jeg synes også, der var rigtig mange uheldige episoder, hvor jeg følte mig talt til, som om jeg var et barn. Der var en dag, hvor at jeg skulle besøge min mor og min lillebror. Så jeg gik i gang med at gøre mit værelse klar på en eller anden måde til, at det ligesom kunne være så hyggeligt som muligt med spil og blade. Og da jeg så skulle til at tage en plante, så var der et af personalemedlemmerne, der sagde til mig, hun sagde bare, så er det nok, Grete. Men reelt set kunne hun jo have spurgt, jamen, hvad skal du med planten? Og så havde jeg måske sagt, jamen, jeg prøver at gøre mit værelse så hyggeligt som muligt, fordi jeg får besøg af min lillebror og min mor, og det er måske lidt svært. Jeg synes, der var meget, hvor personalet ikke spurgte ind til, hvad laver du? Hvorfor ligger alle dine ting ud på gulvet lige nu? I stedet for at sige, ryd op nu. Jeg synes, der var meget ordre, der var meget. Jeg havde den indstilling, der blev indlagt, at
at jeg skulle have ro omkring mig, og jeg skulle have den rette medicin. Jeg fik meget hurtigt den forestilling, at det medicin, de gav mig, var placebo. Men på et tidspunkt, da jeg sådan var kommet op på de der 60 mg Cyprexa, og jeg ved ikke, om det var sådan, var 30 mg Abilify, og sådan en god gang lithium også, og så desulid, som de så langsomt begyndte at trappe mig ud af, og 60 mg Cyprexa øvet alt for meget i forhold til, i forhold til de anbefalede doser, og man må heller ikke være på to typer antipsykotisk, så det var altså helt galt. Der begyndte jeg at blive så træt, at jeg gik i seng klokken 9 om aftenen, og jeg også sådan tog sådan en eller flere lure i løbet af dagen, eller slappede af i løbet af dagen. Og der begyndte jeg sådan at kunne mærke, at der var et eller andet ved den der medicin. Jeg tænker, at medicinen har hjulpet mig til at komme ud af de værste symptomer. Jeg har nok ikke udelukkende kunne klare at komme ud af de her symptomer på egen hånd, og den har ligesom taget, hvad kan man sige, toppen af isbjerget på en eller anden måde. Men i det lange løb har det ikke på den måde hjulpet mig. Der har det hjulpet mig at komme ned i dosis og forsøgt at komme ud af det. Det er ligesom som om, at det her med at skulle styrke kognitive færdigheder og sociale færdigheder ikke helt går i spænd med at være på en høj dosis af psykofarmaka. Det har det i hvert fald ikke gjort for mig, tænker jeg. Og heller ikke gå i hånd med at arbejde med mig selv, fordi det lægger den her dæmper på følelserne og på tankerne. Men jeg gik i gang lige så stille og prøve at lave nogle ting selv. Jeg skrev utrolig meget, indtil de så begrænsede mig i ikke at skrive og ikke gav mig noget papir. I alle mine vågne stunder skrev jeg, fordi jeg havde det her tankemøller, så altså, og tankemøller er jo en milliard tanker på én gang, der er virkelig, virkelig kaotiske. For mig var det en hjælp at skrive det ned, fordi jeg på en eller anden måde kunne få lidt med hold på det, men personalet så, at det holdt mig vågen, og så begyndte jeg så at lave de her virkelig sådan lidt symboliske lege i stedet for. Og jeg vidste ligesom, at jeg skulle på en eller anden måde genopbygge al min hukommelse og koncentrationsevne og evne til at læse, som bare var bumpet ned til, ja, meget, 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 meget lavt niveau. Så ja, fluks en dag, hvor jeg omgivet af 30 træner, jeg havde foldet sådan noget kemipapir. Men på et tidspunkt begyndte de så også at spære mine ting inden, fordi de synes, det ligesom også tog om sig. Så kunne de så låse mine ting inden, fordi de mente, jeg havde for mange stimuli på stuen. Det var jo et kæmpe stort følelsesmæssigt kaos, og kæmpe stort kaos i tanker. Altså, har du lidt det her billede på det, at det var ligesom sådan et meget, meget kaotisk puslespil, som jeg ligesom på en eller anden måde måtte samle, og der var kommet nogle nye brikker til, og der manglede nogen, og måske skulle jeg starte med hjørnerne eller kanterne, eller sortere det i farver eller et eller andet, ikke? Og det var det, jeg ligesom gjorde på en eller anden måde fysisk med mine ting, jeg prøvede at sortere i det, og finde ud af, hvad for en mening vil jeg have, og hvad vil jeg have med mig fremover i mit liv, og hvad vil jeg ikke have så meget med i mit liv. Jeg synes, jeg har lært utrolig meget af min psykose. For mig var det at være indlagt, var det en rejsedestination på min, så at sige, dannelsesrejse eller min livsrejse. Men selvfølgelig ville jeg da godt have, i forhold til ikke at være sammen med min søn, have undgået, at han havde fået den start på livet, som han fik. Det er det hårdeste, det er det, der gør mest ondt. Men jeg står et helt andet sted, og jeg er på mange måder et andet menneske end før. Det, den del, der har belastet mest, har jo helt klart været i forhold til min daværende mand, som gik fra mig, og han havde stået alene med vores søn. Men vi gik fra hinanden i godt venskab, og han har støttet op omkring mig hele vejen igennem og troet på, at jeg ville komme, og det betyder utrolig, utrolig meget for mig. Men det var da selvfølgelig et rigtig, rigtig hårdt slag. Men det har jo så på sigt styrket mit forhold til min søn rigtig, rigtig meget, fordi jeg har på en eller anden måde skulle i langt højere grad helt forbundet af at lære at være mor for ham. Men det er også super hårdt at savne ham og ikke være sammen med ham og have ham de her 4 dage hver 14. dag og savne ham de andre dage. Så har jeg været så heldig, at jeg her
tidligere i år har fået en kæreste. Og nu har, hvad kan man sige, dobbelt op på kærligheden. Kærligheden til min søn og kærligheden til min kæreste. At have kærlighed til ens omgivelser og nærmeste, det er det aller største, som man kan opnå og have i sit liv. Og det, ja, det er fantastisk. Og de tre størrelser er tro, håb og kærlighed er et eller andet sted magiske. Og kan udrette store ting.